Velkommen til denne uges Teater og Tanker per Børs Luk 9. august 2013. Og i denne her udgave, jamen der ser vi lidt på lidt S&P 500, hvor ligger vi egentlig og buller rundt henad, samt lidt regnskabskalender for DK. God fornøjelse. Vi lægger ud med at kaste et blik på S&P 500, det er weekly, det er 200 uger. Og vi har jo så vores optrendskanal på plads her, hvor vi jo har fundet support ned på bunden op til flere gange. Og så har vi så en top her og en ny top her. Kigger vi ned på MACD'en, så ligner det grangiveligt noget divergens på vej. 200 uger og så ned på 100 uger, så har vi så en up candle her og en ned candle her og samme højde, og de er nogenlunde lige store, så det her det kaldes for en tweezer. På daily chartet så har vi så vores stigende toppe her, en lille kanal liggende inde i her, og det her det er ikke, hvad nogen sikkert tror, et bull flag. Et flag, det vil sige, at man tegner sig en linje her, ned fra en bund, og så op imod en top. Men flaget skal altså helst se ud på denne her måde, for at være et bull flag, hvor det vi jo ser er noget mere sådan her agtigt. Lige flytte den her med over os. Og så vores lille flagstang. Og det er sjældent et godt tegn, når man ser et flag, som blaffer op af. Og i den forgangne uge fik vi jo så taget hul på DK-regnskabssæsonen. For det meste andet kvartal. Vi fik regnskab fra Lundbeck, vi fik regnskab fra Novo Nordisk og Novozymes. Og til den næste uge, uge 33, jamen der er der jo en by af regnskaber. Blandt andet på tirsdag Pandora, Københavns Lufthavn og så videre. Og ja, onsdag, stor dag med Jyske Bank, William Demand, Genmap, GN Store Nord, Algabellus, Bare Nordbank, DS Norden, og torsdag kan vi se her, ØK. Fredag den 16. har vi jo så AP Møller. Kalenderen finder I i månedsmagasinet, og den er sat op, så den skulle være lige til at printe ud. Torsdag her, den 8. august, fik vi jo så regnskab, halvårsregnskab fra Novo Nordisk. Og det vi ser på her, det er jo så et 5 minutters chart, og det er 2 dage, det vil sige, vi har her den 7. om onsdagen. Og så har vi så på den anden halvdel, hvordan det så ud hen over dagen den 8. Kursen dækker ud, gevaldig gap op, åbner helt oppe i nærheden af 1000 kroner og farer lige kort over inden for de første 5 minutter. Og derfra var der jo kun én vej hele vejen tilbage og lave det, vi kan kalde for et klassisk gap fill. Den åbner simpelthen for højt oppe i forhold til dagen før. Og det er jo selvfølgelig drevet af en god gang mediehype. Vi har vores eget TV2 Finans på banen, og da Novo jo afleverer regnskab inden børsen åbner, jamen så havde de professionelle markedsaktører alle muligheder for at trappe folk. Og hvordan ser Novo så egentlig ud på et daily chart? Og det har vi jo så her, det er 120 dage. Novo åbner helt her oppe, og så falder den så ellers bare tilbage, som vi jo så på 5 minutter chartet, og lukker her. Candle er grøn, fordi luk ligger over dagen
før. Altså lukker kursen dagen før, og så er den jo i virkeligheden steget. Det er selvfølgelig altid en god idé lige at kaste et blik på, hvordan kursudviklingen op til regnskabsmeddelelsen egentlig har været. Så her har vi Pandora, og den ligger jo og buler rundt oppe i topområdet. Vi har et par små horn på her, og vi er faldet tilbage ned i den lille boks her. Der er sikkert noget support i her, og må dog ikke, hvis og så fremt. Det er et positivt regnskab, måske ovenikøbet en lille smule bedre end forventet, at vi så kommer op og tester denne her top igen. Sidder I foran computeren på selve dagen for regnskabet, det er altid en god idé at holde øje med, hvor åbner de professionelle markedsaktører aktien. Åbner de den med et gevaldigt gap op, så falder kursen nok med stor sandsynlighed tilbage. Åbner man den inline, det vil sige nogenlunde på linje med dagen før, og den første, skal vi sige, 15 minutter til en halv time træsker sidelæns, jamen så stiger kursen temmelig sikkert. Åbner den med et gap ned, jamen så er man i gang med at shake folk ud af aktien, og så holder man øje med, hvad aktiekursen gør inden for den første halve time til en time. Det gør sig også gældende med nyheder. Og som et lille eksempel, så kan vi jo virkelig at kaste et blik på Novozymes. Og her har vi jo så dagen før regnskabet, og her har vi så selve regnskabsdagen. Og dagen før, der lukker vi jo i et område her omkring, og så kommer regnskabet, og lige i starten, der ligger man og matcher den op in line med dagen før. Et lille bitte dip, og inden for kort tid, så er vi tilbage over, og derfra kendte aktiekursen jo så kun én retning, og det var op. Op og sige goddag til 210 kroner, inden vi faldt lidt tilbage og falder til ro omkring 208,5. Husk at se på et daily chart og se på, hvor ligger Novozymes historisk. Kig til venstre på jeres chart, først på et daily og derefter på et weekly, hvis I skal til at bedømme, hvor meget upside der er i dette instrument. Og lidt i forlængelse af det, jeg sagde før med gaps ned eller op, så har vi jo så her Vestas. Jeg har valgt 15 minutter, fordi så kan vi lige få 6 handelsdage med. Og i det her område, der kommer der jo så noget nyhedsværk om, at den her retssags ting, erstatningskrav mod Vestas for noget med, at de skiftede principper for deres regnskaber og så videre. Den blev meddelt markedet, og så faldt aktien jo så tilbage. Det gjorde den her på denne her dag. Meddelelsen kommer ud her omkring, og vi lukker hernede. Dagen efter, der gapper vi, løber ned, det her så 2 gange 15 minutter, ryger ned på 106 kroners penge, og derfra så kendte kursen kun en retning, og det var op. Kig ned, bemærk den voldsomt store volumen hernede, så nogle markedsaktører lå jo altså klar og samlet op. Og det fortsatte her, og så går vi op, og så laver vi det, vi kalder et gap fill. Så lad os da bare lige bladre om og tage et daily chart på Vestas, og så kan vi jo se, at vi har haft en gevaldig løbetur op, faktisk helt nede fra vores dobbeltbund, ned omkring de 25 kroner. Det vil sige, på under 9 måneder er Vestas steget fra 25 kroner til 125 kroner, inden den ramte toppen. Det er 100 kroner på knapt 9 måneder, 400% nærmest, og det er jo ganske fint. Faktisk fra det område her, hvor vi har noget regnskab, og vi bryder de 54, et meget vigtigt pivottal, jamen der har vi en første
større blok af short solgte aktier, der bliver lukket, og da vi så bryder de 100, så vælger de samme store hedgefonde at begynde at lukke yderligere ned. Der er blandt andet et af hedgefondene, som var oppe på knap 10 millioner short solgte aktier. Og som altid, vores lille disclaimer her som en afslutning. Paus og læs, så frem til hvis I har tid og lyst til det. Se Hjort over and out.